Jeg er blevet homobeskyttet. Men altså, vi har altså en mand, som har lavet sang til en pige med guldparrød, og så har vi kæmpe homoen Paul. Så vi kan lige se hende. Mit bog, er det ikke nice? Hov, ikke sådan med på min bryster. Nej. Jeg så en lækker fyr derude. Han hedder Carsten Vang. Carsten Vang, det er til dig.